Mads Finger, 90 kampe for Randers FC, og så kom dit første mål. Hvorfor først nu? Jamen, det tror jeg ikke rigtig, jeg kan svare på. Altså, det var, jeg tror, det var en kombination af, jeg stod det rigtige sted, og så lukker jeg egentlig bare ind og sparker til den. Altså, det kunne have kommet i hvilken som helst kamp, men det kom lige i dag, og det tror jeg ikke rigtig, der er nogen forklaring. Eller ikke i dag, altså, men kampen i, mod Sønderjyske, men det tror jeg ikke rigtig, der er nogen forklaring på. Kommer der flere? Ja, forhåbentlig. Nu må vi se på mandag. Der håber jeg også godt, at jeg kunne lave en. Men, jeg håber da, at jeg kunne lave en i ny og næ. Det ville være rart. Hvad har de tre pointe betydet for omklædningsrummet? Jamen altså nu efter et par kampe, hvor vi har ført til sent ind i kampen, og så har lukket mål ind til sidst, så er det rart endelig at få tre point. Det betyder rigtig meget, og altså, du kan mærke, at der er en helt anden, stemning i omklædningsrummet, og det er jo det, vi spiller for at få tre point, så det er vi ekstremt glade for. OB, de kommer mandag. De er i den anden ende af tabellen. Hvad er det for et hold, der kommer? Jamen, det er, som du siger, det er et hold, der ligger helt oppe i toppen og spiller om de øverste placeringer. Det er et hold, der spiller mellem forsvar og midtbanen, så det skal være dygtige til at lukke ned, fordi hvis vi ikke gør det, så er de rigtig gode. Hvad er det for udfordringer, I bliver budt på mandag? Jamen, det er, som jeg siger, altså, vi skal sørge for at lukke dem ned og prøve at holde lidt mere i bolden, end vi gjorde mod Sønderjyske. Og så skal vi, altså, som vi altid gør, stå stærkt og være gode på dødbolde. Så er jeg sikker på, at vi nok får tre point. Held og lykke med det. Tak for det.